Levante-familiens historie i korte træk. Sådan som jeg fortolker den ud fra mange kilder, vil jeg gerne tage jer med på en rejse. Levante-familiens rejse fra Frankrig til Tyskland og videre til Danmark. Vi har sporet vores familie tilbage til Frankrig, til en lille landsby, der hedder La Gourgue. Den ligger i området Nord-Pas-de-Calais, cirka en times kørsel vest for byen Lille i det nordlige Frankrig. Men først lidt om byen, hvor vores forfædre kom fra. Man mener, at navnet La Gourgue kunne komme fra det flamske ord gore, som betyder sumpet. Sådan som byen ligger mellem to floder, kan man godt forestille sig, at det på et tidspunkt har været ret sumpet. Sognet La Gourgue blev grundlagt på samme tid som nonneklosteret Leopré-sur-la-Lue i 1220. Klostret findes ikke mere, da det blev ødelagt i 1797 under den franske revolution. Men klostret er siden blevet udgravet og undersøgt af arkeologer. Indbyggerne bliver kaldt Les Magots, Magotterne, Gederne. Det går tilbage til den såkaldte Révolte des Médians, tiggernes oprør i 1566, hvor en ged erstattede jomfruen under en procession den 15. august dette år. Men jeg har også læst, at det var et øgenavn, hugenotterne i byen fik, fordi det var dem, der udskiftede jomfru med en ged. La Gourgue blev hårdt ramt i 1. verdenskrig. I tiden frem til april 1918 var byen bag frontlinjen, bortset fra en meget kort periode fra den 9. til omkring den 12. oktober 1914, hvor tyskerne var i området. Men hurtigt blev slået tilbage til den frontlinje, som ikke ville flytte sig meget frem til foråret 1918. Byen blev med mellemrum ramt af granater fra tyske kanoner, men ellers var byen frontlinjehospital. Blandt andet byens store kirke blev brugt som hospital. I området, hvor klostret havde ligget, var der en engelsk flyveplads. En af piloterne, der fløj fra flyvepladsen ved La Gourgue, var Hugh Downing i nummer 16 skvadron omkring juli 1915. Han var senere i 2. verdenskrig en af lederne i Royal Air Force under The Battle of Britain. I dagene op til den 9. april 1918 blev området ramt af tyske artillerigranater som en forberedelse til det fjerde slag om Ypres. Store tyske forårsoffensiv, som var begyndt længere sydpå i marts måned. Den 9. april 1918 angreb tyskerne over en bred front i nord, og målet var den engelske kanal ved Calais for at afskære de engelske og belgiske tropper i nord. Offensiven nåede hurtigt samme dag området omkring La Gourgue, hvor den i første omgang blev stoppet af hård allieret modstand, blandt andet en portugisisk division, som blev nedkæmpet og slået tilbage, og offensiven fortsatte i området til den 11. april. Selve offensiven gik ikke så godt for tyskerne. I dagene frem til den 29. april var de kun få kilometer frem, hvorefter de blev endelig stoppet af de allierede tropper. Tabene med døde, såret og tilfangetagende. På den måneds kampe på det forholdsvis lille område var ca. 86.000 tyske, 82.040 britiske, 30.000 franske og store tab fra andre nationer, blandt andet fra Portugal. En af de tyske døde var den berømte flyver, den røde baron Manfred von Richthofen. Tyskerne holdt La Gourgue besat frem til midten af september 1918, hvor de allierede satte deres sidste store offensiv ind, det sidst resulterede i, at krigen kunne stoppe den 11.11.1918. Byen var blevet næsten fuldstændig ødelagt under den tyske offensiv i 1918 og blev genopbygget i løbet af 1920'erne. Tilbage til vores Devanché-forfader. I mange år har vi kendt til, at Pierre Devanché født ca. 1637 var vores ældste kendte Devanché-forfader. Men ifølge en fransk slægtsforsker skulle Pierre Devanchés forældre være Jacob Devanché og Carole Telle. Hans bedste forældre skulle så være Pierre Devanché, Marguerite La Conte, Théodore Telle og Sanne Lambrieur. Pierre Devanché var sandsynligvis landmand, og nogle af de ting, han dyrkede, var de to nye afgrøder, som kom fra Amerika, nemlig tobak og kartofler. Jeg har på fornemmelsen, at de reformerede var flittige og dygtige. Det er i hvert fald det indtryk, man får, når man læser historiebøgerne. Hugenotterne blev anset for at være de bedste landmænd og håndværkere i det 17. århundredes Frankrig. En af de ting, som havde stor indflydelse på fremtiden for hugenotfamilierne i Frankrig og de reformerede generelt i Europa,
var den kendsgerning, at kong Louis den 14., der var katolik, var opdraget til at hade de reformerede. Da han blev enevældig konge i 1643, var han knap 3 år gammel. Nogle af dem, der havde størst indflydelse i den periode, var kardinal Mazarin og hans mor, dronning Anne. Kardinalen og andre på den tid gjorde alt for at forhindre de reformerede i at arbejde og endda leve. Huguenotterne blev beordret til at give afkald på deres tro og tilslutte sig den katolske kirke. Straffen for at gå imod det kunne være døden eller forvisning til galejerne, slaveskibe, eller man fratog dem alt, hvad de ejede. De blev selvfølgelig også nægtet udrejse fra Frankrig. Louis den 14. hyrede omkring 300.000 tropper til at jage kætterne og konfiskere deres ejendom. Denne forfølgelse resulterede i, at Frankrig mistede 500.000 af sine bedste borgere. Hele det 16. århundrede var præget af mange religionskrige, især mellem Frankrig og diverse andre lande og fyrstendømmer i Europa. Fra slutningen af 1650'erne og de næste 20 år frem, var det især områderne i de spanske Nederlande, der blev kæmpet om. Den franske konge vandt krigene, og områderne blev en del af kongeriget Frankrig. Det ramte jo vores familie i det nordlige Frankrig. Hele området, hvor La Gorgue lagde, var på det tidspunkt en del af de spanske Nederlande. Denne krig var det sidste stød for vores familie og mange andre. Den eneste måde, de reformerede kunne undgå forfølgelse på, som de så det, var hvis de konverterede til katolicismen eller flygtede til nabolandene. Pierre de Vincennes valgte i 1661 at flygte ud af landet. Jeg har på fornemmelsen, at han flygtede sammen med en anden af mine forfædre, nemlig Jacques Combert, der også var fra La Gorgue. Der var grund nok for alle huguenotter i Nordfrankrig til at forlade landet. Inden jeg slutter denne video, vil jeg lige nævne, at der findes en anden de Vincennes-gren, der også stammer fra La Gorgue, hvor den første kendte er Nicolas de Vincennes, som skulle være født omkring 1532. Hans søn, Alexander de Vincennes, flygter til England med familien. Han og familien bevæger sig til sydlandet lidt frem og tilbage mellem England og La Gorgue, men familien beslutter sig på et tidspunkt til at blive i England, og efternavnet de Vincennes ændrer sig hurtigt til et mere engelsk klingende navn, nemlig Vincennes. Jeg vil hermed slutte første del af de Vincennes-historien.